Vi har været samlet til 2 timer om mødet med Gud, og vi har hørt om Biliams møde med Gud og Jakobs møde med Gud. Og nu, denne sidste time om dette tema, der skal vi høre om frelsens, nådens mødested med Gud. Det ene sted, hvor vi kan møde Gud i nåde og fred. Vi skal bede. Og det er et sted, du har givet os Gud i din nåde. Og vi ved fra dit ord, at du har sendt din ånd til verden for at åbenbare for os, hvad du i din nåde har givet os i din søn og i kraft af hans gerning for os. Kom, gode Helligånd, ved dit ord. Vi har brug for det. Vores hjerters tro har brug for, at du kommer og åbenbarer for os, hvad du i din nåde har givet os til tro og trøst, frimodighed i tillid til din søn. Gør det for dit eget navns skyld. Det beder vi dig om, og vi ved, vi beder i overensstemmelse med din vilje. Netop dette vil du jo. Kære Gud, hør vores bøn. Amen. Vi skal læse en tekst fra 5. Mosebog, og det er kapitel 12. Vi skal læse 5 vers der, vers 5-7 og vers 13-14. Men Herren, deres Gud, vil udvælge et sted blandt alle deres stammer for at lade sit navn bo der. Dit skal dere søge. Dit skal du komme. Dit skal dere føre deres brandoffer og deres slagtoffer og deres tiender og de gaver, deres hænder vil give. Og deres løfteoffer og deres frivillige offer og det førstefødte af storfæet og af småfæet. Der skal dere holde måltid for Herrens, deres Guds åsyn, og glæde dere med deres husfolk over alt det, dere har vundet ved deres arbejde. Alt det, Herren, din Gud, har velsignet dig med. Vers 13. Vogt dig, så du ikke offrer dine brandoffre på noget sted, som du selv ser dig yd. Men på det sted, som Herren ydvælger i en af dine stammer, der skal du ofre dine brandoffre, og der skal du gøre alt det, jeg påbyder dig. Amen. Kun et eneste sted kan vi møde Gud som nådens og frelsens Gud. Kun et sted kan vi træde frem for Gud med frimodighed, med glæde. Kun et sted kan vi blive modtaget af Gud i fred. På det sted Herren har bestemt, og det sted Herren har givet. Ingen andre steder. Kun der. For nogle år siden, så gennemgik jeg med vores gytter første og andre kongebog. Og når man gør det, så kan man blive opmærksom på, at der er nogle formuleringer, som går igen. Vi hører om mange konger, og vi hører om gode konger og ikke gode konger. Og så hører vi om mange af de gode konger, at de gjorde meget godt. De fulgte i deres far Davids spor, og de gjorde dette, og de gjorde dette. Og så kommer der et men. Og dette men, det kommer igen og igen. Så da vi nåede mod slutten af andre kongebog, så kunne jeg til gutterne bare sige men. Og så kunne de sige,
den sætning, som kommer efter. Offerhaugene blev ikke nedlagt. Offerhaugene, det var alle de steder, hvor folket dyrkede ikke fremmede guder, men Israels gud. Andre steder end på det ene sted, Herren havde udvalgt, der vil jeg møde jer. Der er givet jer nådens og frelsens sted. Her vil jeg tage imod jer i fred. De ønskede at dyrke Gud, ja. Men andre steder ønskede de og troede de, at de kunne møde ham. Og alle andre steder var under dom. Et sted. Kun et sted. Det sted, som hedder Salem. Fred. Det sted, som hedder Moria bjerg. Det sted, som hedder Sion. Det sted, som hedder Araunas tærskeplads. Et og samme sted. Det er det sted, vi skal høre om nu. Og vi skal se på nogle af de første gange i Gamle Testamentet, hvor vi hører om dette sted, og hvordan Gud på dette sted åbenbarer sin frelse og frelsens grund. Vi skal begynde med 1. Mosebog, kapitel 14. Her hører du om dette sted første gang. Abraham har reddet sin familie, ven Lot, som har blivet bortført af fire konger. Og Abraham har gået ud og har befriet Lot og hele hans familie. Og da han kommer tilbage efter at have befriet Lot, så er der en, som kommer ham i møde. Og han kommer fra dette sted. Han kommer fra Salem, det sted, som hedder Fred. Og han har navnet Melkisedek. Og vi skal læse vers 18-20. Og Melkisedek, kongen i Salem, kom ud med brød og vin. Han var præst for den højeste Gud. Han velsignede ham og sagde, velsignet være Abraham af den højeste Gud, han som ejer himmel og jord. Og lovet være den højeste Gud, som har givet dine fjender i din hånd, og Abraham gav ham tiende af alt. Det er ikke meget, vi hører om Melkisedek, men det, vi hører, er vidunderligt stort. Han er en præst, og i Gamle Testamentet er en præst en, der går ind mellem Gud og os. Denne præst, han går ind mellem Gud og Abraham, og så løfter han sine hænder, og så tilsiger han Abraham, du er under Guds velsignelse. Du har fred med Gud. Herren din Gud er for dig. Du er under hans nåde. Og dette tilsiger Melkisedek ikke Abraham i kraft af nåd, som Abraham har givet eller gjort. Intet offer, ingen gave. Melkisedek tilsiger ham nåde og fred med Gud i kraft af sig selv. Han står der. Og intet har Abraham givet eller gjort, men Melkisedek tilsiger ham velsignelse i kraft af sig selv. Ud fra sig selv. Her i er han et vidunderligt forbilde jo på Jesus. Og det hører vi i Salme 110. Her hører vi, at netop denne gerning, som Melkisedek gør i forhold til Abraham, er et forbilde på den frelser, som skal komme. Salme 110. En salme af David. Og en salme, som Jesus jo selv tager frem og siger, den taler om mig. Og det forstår vi allerede af vers 1. For her taler Herren. Og han taler til den øverste Israel, kongen David.
Og der er jo ingen over David. Der findes ingen på jord, som er over David. Alligevel taler Gud til Davids herre. Hvordan kan det ske? Her er der tale om Messias, som er over David, og som er hans herre. Herren sagde til min herre, det siger David, sæt dig ved min højre hånd, til jeg får lagt dine fiender til skammel for dine fødder. Din magts kongestav skal Herren række ud fra Sion, frelsens sted. Hersk midt blandt dine fjender. Dit folk møder villigt frem på din vællesdag. I hellig skryt kommer din ungdom til dig, som duk af morgenrødens skød. Og så lyder der et ord fra Gud til Messias, frelseren, som kommer. Herren har sværget, og han skal ikke angre det. Du er præst til evig tid etter Melkisedeks vis. Det er et helt fantastisk løfte. Når Messias kommer, så skal han træde ind imellem Gud og os. Så skal han løfte sine hænder, og så skal han tilsige os, at vi har fred med Gud. Vi er under Guds nåde og velsignelse. Ikke i kraft af noget, vi har givet eller gjort, men i kraft af ham. Det kommer fra ham, og det består i kraft af ham. Og dette skal han gøre til evigtid. Han skal ikke ophøre med det. Han skal tilsige os, at vi er under Guds fred og velsignelse evigt. Ikke i kraft af noget, vi har givet og gjort, men i kraft af ham. Hvornår opfyldes det? Det opfyldes jo helt fantastisk i de allersidste vers af Lukas evangeliet. Prøv at slå hen på Lukas 24. Her hører vi om det allersidste, som sker imellem Jesus og hans disciple. Og her ser du en vidunderlig opfyldelse af dette løfte. Lukas 24, vers 50 og 51. Han, Jesus, førte dem ud imod Betania, og han løftede sine hænder og velsignede dem. Og det skete, mens han velsignede dem, at han skiltes fra dem og blev taget op til himlen. Kan du forestille dig en mere vidunderlig afsked? Jesus løfter sine naglemærkte hænder, hvormed han en gang for alle har betalt for, sonet og fjernet al vores synd og stiftet fred mellem Gud og os. Han løfter disse hænder, og så velsigner han sine svigtende, sine skrøbelige disciple, som har de samme hjerter, de samme sind som jer. Præcis de samme, for der er ingen forskel. Han løfter sine hænder, og så tilsiger han dem, I er under Guds velsignelse. I er under Guds nåde, og I har fred med ham. Ikke i kraft af noget, I har givet eller gjort, men i kraft af mig. Og mens han gør det, mens han har disse løftede navlemærkede hænder, løftet velsignende over dem, så bliver han taget bort. Det er det sidste, de ser. Og så kan de mindes profetien i salme 110, og så kan de vide, at han holder aldrig op med det. Han bliver ved med at stå med disse løftede hænder og tilsiger os, at vi for hans skyld, i kraft af ham, er under Guds nåde og velsignelse. Ikke i kraft af os, men i kraft af ham. Og der står han nu. Dette er virkeligheden. Dette er hans gerning. Og han siger det til dig. For min skyld er du under Guds nåde og velsignelse. Ikke i kraft af dig. Noget fra dig. Noget ved dig, men i kraft af mig. Og så har vi endda det bedste til gode. Vi har det allerbedste til gode.
i hvert fald noget, som er fantastisk at se frem til. For hvad er det, vi ser frem til? Prøv at slå op på Apostelgerningerne, kapitel 1. For der hører du, det er jo Lukas, som har skrevet Apostelgerningerne, ligesom Lukas evangeliet. Og i Apostelgerningerne 1, så fortæller han, hvad der sker, efter Jesus har blivet taget bort. Og det læser vi i Apostelgerningerne 1, vers 10 og 11. Der læser du fortsættelsen. Og så står der: mens de stod der og stirret op mod himlen, i det han for bort, se, der stod to mænd i hvide klæder hos dem. Og de sagde: galilæiske mænd, hvorfor står dere og ser op mod himlen? Denne Jesus, som er taget op fra dere til himlen, skal komme igen på samme måde, som dere så ham fare op til himlen. På samme måde. Er det ikke fantastisk? Når Jesus kommer igen, så skal han komme igen med højt løftede, navlemærkede, velsignende hænder. Og han skal med sin tilbagekomst proklamere og åbenbare: det er sandt, hvad evangeliet har sagt. Her ser du det. Du er under Guds nåde og velsignelse for min skyld. Det er sandt. Og alle dem, som har haft den trøst og det håb, de skal se ham som en virkeliggørelse og en bekræftelse og en åbenbaring af, ja, det er sandt. Sådan skal Jesus komme igen. Som en åbenbaring af evangeliet. Til bekræftelse og trøst og lovprisning. Dette ord er det ord, som mere end noget andet ord i skriften har hjulpet mig til at glæde mig til hans tilsynekomst. For han skal komme til syne som selv en åbenbaring af selve evangeliet. Med højt løftede velsignende hænder skal du se: ja, for hans skyld, i kraft af ham har jeg fred med Gud. Og hvor er det godt at se frem til. Jeg ønsker det er sådan. Jeg tror det er sådan. Og jeg har så svært ved at tro, at det er sådan. Men når han kommer, skal jeg se, det er sandt. Du er frelst ved ham. Og ved ham alene. Sådan skal han komme igen. Vidunderligt. Melkisedek for evigt. Det var første gang, vi hørte om frelsens sted. 1. Mose 14. Andre gang er 2. Mose 22. Og det var Per inde på i går. Det er, tror jeg, den stærkeste og klareste åbenbaring af frelsens indhold i Gamle Testamentet. Hvad er selve frelsens indhold? Det er, at således elskede Gud verden, at han gav sin enbårne søn, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Det er det, som Gud vil prædike i 2. Mose 22, hvor vi hører om Abrahams offer af sin eneste søn. Undskyld. Sorry. Godt. Jeg har selv siddet op på 2. Mose, så jeg skal også korrigere her. 1. Mose, ja. 1. Mose 22. Abraham skal bryde op. 3 dage skal han rejse til Moria fjeld. Moria fjeld, samme sted som Salem lå. Samme sted som Sion senere får navn. Samme sted som templet bliver bygget, og samme fjeld, hvor Jesus bliver offret. Der skal du tage hen, intet tilfældigt sted, men på det fjeld, på det bjerg. Og her skal han ofre sin søn som et mægtigt forbillede på det store offer, Gud giver, da han giver sin enbårne søn til frelse for os. Og så får dette fjeld, det får navn. Og det skal vi se på. Vers 14. Abraham kaldte dette stedet
Herren ser. Derfor bliver det sagt den dag i dag, på dette bjerg skal Herren lade sig se. Bjerget får to navn, og vi skal tage det sidste først. På Herrens bjerg skal han lade sig se. Hvor lærer du Gud at kende, som han virkelig er? Min hustru Leila, hun maler billeder. Og et af de billeder, som jeg har fundet stor trøst i, det har i lang tid hængt, når jeg kommer ud af vores sovekammer i gangen der. Et stort billede på 1 gange 1,5 meter. Og hun har skrevet en tekst ind fra en engelsk sang. Reveal your heart to me. Åbenbar dit hjerte for mig. Og så har Leila malet et stort hjerte, og i dette hjerte et kors. Og det er Guds hjerte. I Guds hjerte er der fra evighed rejst et kors, for det har fra evighed været hans tanke, at han ved dette kors og ved den frelse, som der er fuldbragt, vil tage imod dig. Det er Guds hjerte. Der er fra evighed rejst et kors. Det er der nu, og det gælder i evighed. I kraft af dette kors er der i Guds hjerte et evigt ja til dig. Et evigt ja i Jesus. Det er Guds hjerte. Denne frelse blev vundet på Golgata. Den blev vundet der, hvor dette billede har hentet sit motiv fra. Der offret Gud sin eneste søn. For os. Er det kærlighed? Jeg har 3 gutter. 3 sønner. Og om jeg offrede en af dem for nogen af jer, der var det ikke kærlighed. Men når Gud offrer sin eneste søn, så er det kærlighed. Hvordan kan det være det? Det kan det af én grund. At Gud ikke offrer en anden end sig selv. Det er jo Gud selv, som bliver menneske i Jesus. Intet mindre. Det er Gud selv, som bliver født af Maria. Når hun kysser barnets pande, der kysser hun den levende Guds ansigt. Det er ham, som selv tager syndebyrden på sig. Det er ham, som selv går til korset. Det er ham, som selv lader sig nagle fast. Og det er dommeren selv, som dødsfangerne dør. Dommeren selv for dødsfangerne dør. Det er Gud, som hænger der. Det er ham selv, der giver sig hen for vores frelses skyld. Og derfor bliver dette bjerget, hvor Herren åbenbarer sig selv og sin kærlighed. Dette er helt centralt. Jeg mener, vi mødte det også i åbningsordene, hvor vi hører om frelseren, som kommer, og hvor det bliver understreget, når han kommer, så er det din Gud, der kommer. Det er så centralt i Nye Testamentet, at når frelseren kommer, så er det Gud. Så det understreges på mange forskellige måder til trøst og herliggørelse af Guds kærlighed. Prøv at slå op på Matthæus 1. Det er uhyre centralt i alle 4 evangelier. Og om du begynder at få syn for det, så ser du det over det hele. Vi har i Jesus af Nazaret mødt vores Messias, men vi har ikke bare mødt vores Messias, vi har mødt Gud selv. Sådan er Gud. Matthæus 1. Her
begynder Matthæus med Jesu ættetavle. Og i denne ættetavle, så er der to ting, som Matthæus vil åbenbare for os. Det første er, at Jesus, han er Davids søn. Og det andet er, at han er Guds søn. Davids søn. David nævnes 5 gange fra vers 1 til vers 17. Og det, som er vigtigt for Matthæus, han skriver jo dette evangelium til jøder. Det, som han vil åbenbare med denne slægtslinje fra David, det tog mig mange år at finde ud af det. Men det relaterer til noget af det, som Per talte om i går. På Jesu tid var der en konge, Herodes, men han var af Esaus slægt. Han var ikke og kunne ikke være retmæssig konge i Israel. Det kunne kun den retmæssige arving til Davids trone. Det, som Matthæus viser med denne slægtslinje, det er, at om du på Jesu tid gik omkring i Israel og søgte, hvem er egentlig den retmæssige arving til Davids trone, om vi fik lov til at sætte en på Davids trone i Israel i dag, hvem var så den retmæssige arving? Og så viser Matthæus med denne linje, at den retmæssige arving til Davids trone, ham finder du i Nazaret, som en juridisk adopteret søn af en tømrer. Og den retmæssige arving, det er jo den førstefødte. Jesus er den retmæssige juridiske arving til Davids trone på dette tidspunkt. Sådan har Gud ledt historien. Det er det, Matthæus åbenbarer her. Derfor vil han gerne understrege, at han er Davids søn. Derfor står det så stærkt fremhævet. Jøderne skal forstå, at dette er virkelig den lovede Davids søn og ægte konge. Men det er ikke det største. Det største, det handler om forholdet mellem Gud og ham, som fødes. Og det møder vi i vers 17. Det største møder du i vers 17. Og jeg læser vers 17 her. Slik er det i alt 14 slægtled fra Abraham til David, 14 led fra David til bortførelsen til Babylon, og 14 led fra bortførelsen til Babylon indtil Messias. Om vi tænkte, at nogle vers i Bibelen måske var overflødige, så at vi kunne undvære dem, så tror jeg, mange af os kunne tænke, at et vers som dette, det kunne vi vel godt undvære. Men det er et fantastisk vers. Hvorfor lægger Matthæus vægt på disse 3 gange 14? Jeg tror, at de bibeltolkere har ret, som siger, at her taler han til jøder, som kender de hebraiske bogstavers talværdi, og ved, at der i navnet David er 3 bogstaver. Ingen vokaler, kun konsonanter. D, V og D. Og talværdien for D er 4. Og talværdien for V er 6. Så du har 4, 6, 4, 14. Og dette 14-tal står for navnet David. Og det kommer guddommeligt 3 gange i Jesus slægtslinje. Jeg tror, at de kan have ret i det. Men det er ikke det vigtigste, og det er ikke det største. Det største finder du kun ud af, om du tæller efter. For om du tæller efter, så finder du ud af, det er sandt. Der er 14 slægtled fra Abraham til David. Der er 14 slægtled fra David til bortførelsen. Men om du så kommer til den sidste tredjedel, så tæller du efter. Og så når du i vers 16 til Jakob. Han er nummer 11. Og du kommer til Josef. Han er nummer 12. Og så skal Jesus være nummer 14. Men hvordan kan han blive nummer 14? Hvem er nummer 13? Hvem er nummer 13, der skal være 14 led? Matthæus har ikke talt galt.
Og han har ikke håbet på, at jøderne ikke talte etter. Det ved han, de gør. De taler etter, og de ser nummer 13. Hvem er det? Det er ham, som jøderne har så stor ærefrygt for, så hans navn ikke nævnes. Det er Jesus' sande far. Det er Gud. Og skulle du være i tvivl, så kan du jo læse det næste vers. Med Jesu Kristi fødsel gik det slik til. Hans mor Maria var forlovet med Josef. Før de var kommet sammen, viste det sig, at hun var med barn ved den hellige ånd. Gud er far. Han, som fødes, er Guds søn. Men nu går Matthæus et steg videre. Og så vil han åbenbare, at han, som er Guds søn, han er Gud selv. Og det åbenbares for os ved, at Matthæus fortæller om Jesu navn. Vers 21. Det er englen, der taler til Josef, og så hører Josef dette. Hun, Maria, skal føde en søn, og du skal give ham navnet Jesus, for han skal frelse sit folk fra deres synder. Hvad betyder Jesus? Det betyder Herren frelser. Israels Gud frelser. Den almægtige og evige Gud. Herren frelser. Det skal han hedde, for han skal frelse sit folk fra deres synder. Det er Gud selv, som har blivet menneske. Og det er Herren, som selv ved at gå til Golgata for os, frelser os fra vores synder. Og endnu tydeligere bliver det måske, om du går til kapitel 2, hvor Matthæus fortæller om de vismænd, som kommer fra Østen. Der læser vi vers 11. De gik ind i huset og fik se barnet med Maria, dets mor, og de faldt ned og tilbad det. Tænk dig, dette evangelium, Matthæus evangeliet, er skrevet til jøder. Du må dyrke Herren din Gud og tilbe ham alene. Og der er død straf for at tilbe nogen andre. Kun Herren Gud må du tilbe. Og nu falder de ned og tilbeder barnet, for han er Gud selv. Og så kan du læse i kapitel 4, hvordan Jesus bliver fristet af Satan i ørkenen, og hvor han bruger præcis det samme ord om at tilbe, og hvor han minder djævlen om dette. Herren din Gud, vers 10, skal du tilbe. Ham alene skal du tjene. Du må ikke tilbe nogen andre. Men de tilbeder barnet. For dette barn er Gud selv. Han er kommet. Han går til korset. Han bærer syndebyrden. Og det gør han af kærlighed til os. Jeg har siddet og set på dette billede disse dage, og har blivet vældig glad i det, på grund af det mørke, som er i billedet. Det er totalt sort. Og det minder jo om det mørke, som kom ind over hele jorden. Det var ikke en solformørkelse, for det var påske. Og når der er påske, så er det fuldmåne. Og så er der ingen måne, der skygger for solen. Men der kom et mørke ind over hele jorden. Og vi har vidnesbyrd om det også i kilder uden for Bibelen. Og jeg har tænkt på, hvordan det måtte være at opleve dette midt på dagen. Totalt mørk. Det er dommens mørke, som går ind over verden. Og den finder sit nedslag et sted. I én person. Hele dommen. Hele tyngden af Guds vrede, dom og straf et sted her. Og det gør han af en grund.
fordi som han havde elsket dem hele vejen, så elskede han dem til det sidste. Helt derop. Og han gjorde det for din skyld. Der får du åbenbart Gud i hans kærlighed. Dette gjorde han af kærlighed til os, for at vinde os evigt, og det er fuldbragt. Det er færdigt. Dette bjerg er stedet, hvor Gud åbenbarer sig i sin evige, frelsende kærlighed til os, til syndere. Og så er det andet navn, som bjerget får i 1. Moses 22, det er bjerget, hvor Herren ser. Og jeg synes, det er et vidunderligt navn. Det afgørende er ikke, hvad vi ser. Det afgørende er, hvad Gud ser. Da Jesus døbes i Jordanfloden, så ser Gud ham og ser, at i ham har jeg velbehag. Da Jesus går til Golgata, så ser Gud, at syndebyrden er lagt på ham. Og på Golgata, der ser folket Jesus, som vi ser ham her. Men Gud ser ham som den, der har blivet gjort til synd for os. Det var en orm, en slange i Gamle Testamentet, som skulle være et forbillede på Jesus på korset. For sådan ser Gud ham. Og derfor falder den fulde dom og straf over ham der. Og fordi den fulde dom og straf for al vores synd, tæt for dig og lagt på ham, i fortid, nutid og fremtid, tæt for dig og lagt på ham, fordi den dommen rammer ham, og fordi synden der sones og fjernes, og Gud ser, at det er virkeligheden, den er sonet og fjernet, så flænger han forhænget i templet, som på Jesu tid var lige så bredt som en, er tykt som en hånds bredde. Gud flænger dette forhæng for at vise, at nu er vejen åben ind til paradis for syndere i kraft af dette offer. Og så går Jesus foran ind i paradis. Og hvem tager han etter som den første? Han tager røveren på korset som den første. Hvad er det næst sidste røveren har gjort? Det næst sidste, han har gjort, det er, at han har hånet Messias. Han har hånet Jesus, for det gør begge røvere. I Gamle Testamentet er der dødsstraf for at håne Guds navn. Han har som det næst sidste begået den værst tænkelige synd, man kan, håne Jesus på korset. Det har han gjort. Men som det sidste, så beder han Jesus tænke på ham, og Jesus siger, jeg vil ikke bare tænke på dig, men jeg vil tage dig med. I kraft af sit fuldbragte offer, er der en åbnet vej, hvor Jesus kan gå ind, og som den første tager han denne røver med, hvis synder er renset helt i Jesu blod. Han tager ham med, og han er renset helt i Jesu blod. Og så får du lov at gå ind efter ham, renset helt i Jesu blod. Vidunderligt, at jeg kan gå ind efter ham, renset helt i Jesu blod. Da vi havde været gift et par år, Leila og jeg, der boede vi i en lejlighed i København, i et kvarter med meget kriminalitet. Der var mor og andre ting der. En nat, da Leila lå på hospitalet, fordi hun lige havde født, der var jeg alene i lejligheden, og klokken 3-4 om natten, så oplevede jeg, at der var en, som forsøgte at sparke døren ind. Døren stod og gav sig, og det var ganske skræmmende at vågne op til det. Så jeg ringede til politiet, og de kom først en halv time senere, og der var ingen i opgangen. Vi kunne se mærkerne af skoen på døren. Og det gjorde mig en smule ængstelig. Men så gik der nogle dage, og så kom jeg til at tænke på, jeg tror godt, jeg ved, hvad der skete der.
For ovenpå, i lejligheden over os, der boede en mand, som ofte gik på bodega sent på aftenen og kom sent hjem, når han havde været ude og fylde. Og jeg tror, at denne nat har han ikke kunne forstå, hvorfor hans nøgle ikke passede i døren. Og så har han blevet arig. Og jeg er ganske overbevist om, at det var det, som skete. Jeg tror det. Denne mand talte jeg med af og til. Og det var underligt at tale med ham. For han var ikke fremmed over for Bibelens budskab. Han kendte til det. Og når jeg sad og arbejdede derhjemme, så kunne jeg høre ned gennem loftet, at han lyttede til den kristne radio. Og han lyttede til musik, og han lyttede til andagter. Og hvorfor gjorde han det? Så en dag, hvor jeg sidder derhjemme og arbejder, så hører jeg, nu har han tændt igen for den kristne radio. Og så kommer der en sang. Og da den kommer på, så skruer han op på fuld styrke. Og så lyder det ned gennem loftet. Jesus, tak for Golgata. Du banede en vej. Nu er der en vej til Gud for en synder som mig. Og så sidder jeg og tænker, ja, Klaas, jeg ved ikke, om du går den vej. Men jeg ved, at den vej er åben for dig. Og er den åben for dig, så er den også åben for mig. Med det hjerte, jeg har. Det er evangeliet. Gud ser det fuldbragte offer på Golgata, derfor flænger han forhænget. Jesus går foran, røveren kommer med, og jeg følger efter. Og nu står Jesus i himlen med dette offer. Og Gud ser det. Da jeg var barn, så tænkte jeg, det havde været godt, om Jesus var blevet på jorden. Der kunne jeg se ham, og der var det nemmere at tro. Men nu er jeg uendeligt taknemmelig for, at Jesus er far til himlen. For det betyder, at han træder frem for Gud nu. Og Gud ser nu den fuldbragte frelse for mig. Og derfor er der noget i Guds hjerte. Fordi han ser Jesus. Det er altid stort for Gud, hvad Jesus har gjort. Derfor skinner nådens sol i Guds hjerte altid lige stærkt. Der er en sætning, som har trøstet mig mere end nogen anden fra vores danske sangbog. Og den er blevet taget ud nu. Men jeg bærer den videre. Altid er det stort for Gud, hvad frelseren for mig har gjort. Det er ikke altid stort for dig, hvad frelseren har gjort. Du kender på det, som vi sang om i På nåden i Guds hjerte. Vel skifter sol og skyer i hjertet ofte om, snart ordet mig fornyer, snart kald jeg er og tom. Men jeg har lært betragte, hos Gud det skifter ej. Jeg har nu lært foragte mit hjertes ja og nej. Altid er det stort for Gud, hvad frelseren for mig har gjort. Og derfor er der altid et ja til mig i Guds hjerte. For Jesus skyld. Og så får jeg lov at foragte, hvad mit hjerte siger. Det betyder ingenting. Altid er der et fuldtonende ja i Guds hjerte. Nådens sol skinner altid lige klart i Guds hjerte på grund af Jesus. Hvordan har du det med Gud? Hvordan har du det med Gud? Når du får det spørgsmål, er det naturligt at se indad. Guds ord vil lære dig at se opad. Dit forhold til Gud afgøres af forholdet mellem Gud og Jesus i himlen. Og Hebræerbrevet 9:24 fortæller dig, at han nu træder frem for Gud. Nu åbenbares for Gud med en fuldbragt frelse. Derfor er jeg frelst i kraft af ham. Altid lige meget. For han er den samme i går og i dag og til evigtid. Jeg er altid lige frelst i kraft af ham. Hvordan jeg end har det. Den åndeligt tørreste, vi hørte i indledningen her, og jeg blev mindet om det,
når vores hjerte er tørt. Den åndeligt tørreste tid i mit liv. Det var det sidste året, hvor jeg arbejdede på en afhandling og var under et vældigt arbejdspres. Vi boede i Hillerød. Jeg skulle rejse til København. Og jeg havde denne afhandling kørende i mit hoved hele tiden og havde meget svært ved at samle mig om Guds ord. Og når vi så var til Guds tjeneste, så havde vi små barn. Og det betød, at jeg sjældent kom til at høre en forkyndelse i gudstjenesten. Jeg var på barnmøde med vores yngste. Og hvad får man ud af et barnmøde? Når man sidder der og er så tør, er så kold. Og længes efter at erfare troens glæde igen. Så sidder jeg der til barnmøde, og så skal de synge. Og så synger de. En dag er jeg trist, og en dag er jeg glad. En dag har jeg problemer i en lang, lang rad. En dag falder regnen. En dag er solen hed. Men Jesus er den samme i evighed. Og så løftes mit blik fra mit hjerte til Guds hjerte. Og så ser jeg Jesus, den samme i går og i dag og til evig tid. Og mit forhold til Gud beror på ham. Gud ser ham. I dag skinner solen ikke. Men om et par timer, så tager Paul, som sidder hernede bag, han tager flyveren fra Sandefjord. Og i løbet af få minutter, så ser han jo, solen skinner altid lige stærkt. Det gør den. Og det gør noget en sol i Guds hjerte, for han ser Jesus. Det sidste sted, vi skal se på, det skal vi gøre kort. Det sidste sted, som jeg vil tage frem, hvor vi hører om frelsens sted, det er i det allersidste kapitel af Andre Samuels bog. Samuels bøgerne kunne med god ret hedde Davids bøgerne, for de handler jo primært om David. Og når vi når frem til slutningen, så om du, ja, du kan gå tilbage til kapitel 22, der er en overskrift i min norske bibel her. Davids lovsang til Herren. Det er overskriften over kapitel 22. Og så overskriften over første del af 23, det er Davids sidste ord. Og når nu disse to bøger primært har handlet om David, så var det vel naturligt at slutte her med Davids sidste ord. Nu har vi hørt om den største og bedste konge i Israel. Og han har lovprist Gud for hans velgerninger, og nu har han udtalt sine sidste ord. Var det ikke naturligt at slutte her, og så kan vi glæde os over denne store og gode konge, David. Hvorfor slutter vi ikke her? Hvad kommer der nu? Nu skal vi høre om Davids helter og deres storværk. Og så hører vi om en folketælling og om en straf. Hvorfor skal vi høre om det? Fordi Samuelsbøgerne ikke skal handle om en stor og god konge, men skal handle om at prædike Guds store nåde mod syndere. Derfor slutter 2. Samuels bog, som den gør. For hvad er det, du læser her, når du kommer til Davids helter og deres store værk? Du læser om disse helter, som har stået ved Davids side, da han havde det aller værst. Da han var på flugt i ørkenen for Saul. Da han var trængt og alene. Men der var nogen få, som stod ved hans side, da det var værst, og holdt ud med ham. Trofaste mænd. Og du læser listen over deres navne, og så kommer du til det sidste navn, vers 39, Hittiten Uriah. Han var ved Davids side i de sværeste og hårdeste tider i Davids liv, og han var ikke engang israelit. Han kom op fra Hittiteriet, men han var kommet ned, og han stod ved Davids side, da David havde det allerværst. Han holdt ud med ham. Ham er det, David slår ihjel. Hans hustru er det, David tager.
Så dybt er David faldet. Og så skal du høre, at selvom David er faldet så dybt i mor og hår, så vokser hovmodet og æresynet frem i hans hjerte. Og nu vil han gøre en folketælling for at se, hvor stor og mægtig han er. Tænk, at æresyn og hovmodet kan vokse frem i dette hjerte, men det gør det. Og jeg er ufatteligt taknemmelig for det. Kender du det? Hovmodet og æresyn i dit hjerte, til trods for alle dine synder. Er det ikke utroligt? Med alle dine synder. Hovmod og æresyn. Men det er der hos David. Han vil gøre en folketælling. Og Guds dom kommer ind over ham. Og han får valget mellem tre års hungersnød, 3 måneder på flugt, eller 3 dage med pest. Og David vælger pesten, og så kommer dommen ind over Israel. Vers 15 i 24. Så lod Herren det komme en pest i Israel, fra morgenen til den fastsatte tid. Det døde 70.000 mand af folket, fra Dan til Beersheba. Nu kommer dommens engel, og han slår ihjel 70.000 mand. Men endnu er han jo ikke nået til den egentlig skyldige. Den virkelige synder sidder i Jerusalem. Dommens engel nærmer sig Jerusalem. Men inden englen kommer dertil, så sender Gud en profet til David. Dan. Og han siger til David, du skal gå ud, og så skal du bringe et offer et bestemt sted. Du skal bringe et offer på Moria bjerg. Du skal bringe et offer på Araunas tærskeplads. Du skal bringe et offer på præcis det sted, hvor templet senere bliver bygget. Du skal bringe et offer på det bjerg, hvor Jesus 1000 år senere bliver offret til frelse for os. Der skal du bygge et offersted. Og så går han ud og bringer dette offer, og så læser vi det aller sidste vers i 2. Samuels bog. David bygte der et alter for Herren, offret brandoffer og fredsoffer, og Herren hørte landets bøn, og straffedommen standset og veg fra Israel. Bag dette offer. Jeg synes, det er helt fantastisk. Dette offer bringes af en mand med mor og hår i sin historie. Og med hovmod og æresyge i sit hjerte. Kan du kende dig igen med al synden i dit liv? Og så er der til med hovmod og æresyge i dit hjerte. Men bag dette offer er han frelst. Det offer, der bringes her. Det er der, vi skal slutte 2. Samuels bog. For det skal prædike Guds ubegribeligt store nåde mod virkelige syndere. Hvor er jeg taknemmelig for David. Med mordet og horet i sin historie, og med hovmodet og æresyn i sit hjerte, frelst er nåde alene ved det offer, som bringes her. På Moria bjerg, på Golgatas bjerg. Og i tillid til det offer, der får jeg lov at sige og vide, at det er sandt, hvad jeg siger. Hvem vil mig anklage og for dommen drage hen til Sinai? Synden jeg bekender mig til Jesus vender, dermed er jeg fri. Mød mig da på Golgata. Jesus skal min sag antage. Hvor vil mig anklage? Hvor vil mig fordømme? Hvem vil mig fordømme? Jesu blodets strømme sænker jeg mig i. Gud for alle riger dømmer selv og siger, denne, jeg er fri. Han er tot i Jesu blod. Satans synd og død må rømme. Hvem vil mig fordømme? Lad os takke. Kære Gud, tak for det mødested, du har givet os
i din søn og i kraft af hans fuldbragte frelse. Og tak for din ånd, som kommer og åbenbart her, kalder du os og drager du os til at komme og møde dig i nåde og fred for Jesus skyld. Tak for det evige ja i dit hjerte til os for Jesus skyld. Amen. Jeg vil sige hjertelig tak for samværet i de 3 dage, jeg har fået lov at være her. Jeg har været meget glad for det. Og tak for jeres lydhørhed. Og så oplever jeg, at det er et sted, hvor det, man, som når man står på prædikestolen her, så har man en oplevelse af, at der har blevet bedt for disse møder. Det har været godt og let at prædike her, og det er det, tror jeg, netop som et svar på bøn. Så tak for samvær, og Gud velsigne og bevare jer ved evangeliet. Vi skal synge nummer 259, Hvem vil mig anklage?